Jeg skal tale om Trumps ønske om at overtage Grønland. Og det er jo en ting, som spiller en stor rolle i den danske og nordiske kontekst. Det jeg vil gøre er først, at jeg vil tale lidt om, at Trump ville købe Grønland. Trump har truet med at bruge militær magt. Trump har en plan for overtagelse af Grønland. Trump har egentlig også instrueret de amerikanske efterretningstjenester, hvad de skal lave. Der er konkrete beviser på, at USA er i gang med forsøg på infiltration i Grønland. Det er også helt 100% klart, at det store flertal af den grønlandske befolkning vil ikke være amerikanere. Og så vil jeg give jer noget baggrundsinformation om Grønland. Og det vil jeg gøre, fordi mange af jer har måske et billede af Grønland, men har måske ikke lige tænkt igennem, hvad Grønland er for en størrelse. Men hvis vi begynder med Trumps første præsidentperiode, så var det lidt som en vittighed for mange. Jeg tror mange i hele verden, de slog sig på brystet og morede sig lidt over, at Trump sagde, at han ville købe Grønland. I hvert fald oplevede jeg det, når jeg rejste rundt i Skandinavien, og alle så det som en vittighed. Og de var sådan, Trump han vil købe Grønland. Det der er sagen, det er, at USA har faktisk tidligere drømt om at erhverve i hvert fald Nordgrønland og gerne hele Grønland. Og nogle af jer kender nok den danske polarforsker Knud Rasmussen. Knud Rasmussen var jo etnisk blandet inuit og etnisk dansker, og han kæmpede for, at hele Grønland skulle tilhøre Danmark. Knud Rasmussen rejste på polarrejse oppe i Canada, Alaska og Grønland og skrev en masse ting ned for at gemme vigtig viden om inuit. Det der er sagen er, at han klarede også at overtale den danske regering, og det lykkedes faktisk at nå frem til, at også Thuleområdet, hele Nordgrønland, skulle tilhøre Danmark og ikke falde i hænderne på USA. Da den danske regering havde besluttet sig for, at man ville sælge de vestindiske øer, så er faktisk det allervigtigste i forbindelse med salget. Nu vil jeg sige, personligt ville jeg have været imod salget, fordi man spurgte jo ikke befolkningen på de vestindiske øer. Men det allervigtigste Danmark fik var faktisk ikke pengene. Danmark fik 25 millioner amerikanske dollar for de vestindiske øer. Men Danmark fik en garanti, at USA altid ville støtte, at Grønland er dansk. Og den blev faktisk underskrevet ved en fælles erklæring i 1916, altså året før salget af de vestindiske øer. Så skriver USA under på det. Det er jo over 100 år siden. Så USA har faktisk i over 100 år støttet, at hele Grønland tilhører Danmark. Og derfor er selvfølgelig det også lidt underligt, at der er en amerikansk præsident i dag, som sætter spørgsmålstegn ved, om Danmark har ret til Grønland. Men USA har så formelt gjort det, og under 2. verdenskrig så bakkede også USA op om, at Grønland var dansk. Tyskland sendte soldater til Grønland. Der var faktisk kampe mellem danske soldater, som også inkluderede norske fangstfolk og almindelige borgere i Grønland. Der blev lavet forløberen til Siriuspatruljen. Men selv da USA var neutral, så solgte USA faktisk våben til de danske myndigheder i Grønland, så man blandt andet fik en kanon til området, der ligger ved Nuuk, som hed Godthåb dengang. Og efter 2. verdenskrig, så skete der det, at USA hemmeligt faktisk sonderede terrænet og spurgte, om Danmark var interesseret i at sælge Grønland til USA, og det svarede Danmark klart nej til. Historien med Grønland kender mange af jer. Den går jo tilbage helt til Erik den Røde fra Skandinaviens vedkommende. Så det er jo ikke et område, man bare sælger til USA, også fordi der bor mennesker, som har en holdning til, hvem de skal tilhøre, og det kommer vi ind på senere, men allerede på det tidspunkt klar afvisning. Så 2019 så ville Trump købe Grønland af Danmark, og han foreslog, at Puerto Rico skulle erstattes, så Danmark fik Puerto Rico. Og det var også mange, som opfattede som en vittighed, fordi man havde jo heller ikke spurgt Puerto Ricos befolkning, men amerikanske embedsmænd har også slået fast,
at det var heller ikke en vittighed. Danmarks statsminister sagde, at det var absurd, og reaktionen var, at Trump aflyste et besøg i Danmark og sagde, at statsministeren var nasty. Så kommer vi til Donald Trump. Han vil ikke udelukke brug af militær magt for at overtage Grønland. Og det har han senest sagt den 4. maj i år. Trump ønsker ejerskab og kontrol over Grønland. Og Trump har også sagt, at han vil have Grønland for at styrke den internationale sikkerhed. Formentlig er han ude på grund af mineralerne, og formentlig er det også geopolitiske grunde. Men jeg tror faktisk, det er, fordi Trump er lidt som et barn. Han vil gøre USA større, så han vil faktisk se et verdenskort, hvor USA både har Alaska og Grønland og så fastlandet. Og Canada. Så han drømmer om, at USA skal blive verdens største land. Og jeg tror, det er det, der nok ligger til grund for, at Trump siger, at han vil have Grønland. Det er egentlig, at han ønsker at gøre USA til verdens største nation. Lidt som et barn, som ser en bamse, så tænker jeg, jeg vil have den bamse, fordi den er større end en anden bamse. Så har Trump en plan for overtagelse. Mange de har det der indtryk, at det er måske bare Trump, som sidder hjemme i stuen og tænker over at tage Grønland. Men i virkeligheden, så er Trump gået videre, og det er det, som gør det så alvorligt. Og mange danske politikere vil sige, at det er den største krise i Danmarks historie siden Mohammed-krisen. Vi kan huske Mohammed-tegningen. Og det skyldes, at det her er gået fra at være alvorligt til at blive på grænsen til noget, som er en reel trussel. Og det er faktisk en reel trussel. Men Det Hvide Hus har det fra Washington Post, der tog den 2. april 2025. De havde også en artikel 1. april, den valgte jeg ikke at tage med, fordi jeg tænkte 1. april, det vil man ikke tro er troværdigt. Men Washington Post 2. april skriver, "Now the White House is drawing up scenarios for how the US could take control of Greenland from Denmark." Så man sidder i Det Hvide Hus og noterer og sidder og snakker om, hvordan kan man konkret overtage Grønland fra Danmark. Og New York Times havde så den 10. april i år en overskrift som hed "Inside Trump's Plan to Get Greenland, Persuasion Not Invasion". Og i går sagde jeg til Carsten, hvornår var det så sidst, at Trump truede med militær magt? Det har han jo faktisk gjort den 4. maj i år senest. Så selvom New York Times skrev den 10. april, at nu er det overtagelse og ikke invasion, så har Trump efterfølgende igen sagt, jeg udelukker ikke militær magt mod Danmark. Ifølge New York Times så overvejer amerikanerne også at bruge økonomiske incitamenter herunder et forslag om at tilbyde en betaling på $10.000 til hver grønlandsk borger hver eneste år. Og jeg ved ikke med jer, men I tænker måske 60.000 danske kroner er mange penge. Men det danske bloktilskud, den danske stat, giver faktisk Grønlands selvstyre 4 milliarder kroner hver eneste år. Og det svarer til ca. 70.000 kroner per grønlandsk indbygger. Derudover står den danske stat for en lang række områder i Grønland, som de passer. Og det er alt fra politi til forsvar, til nukleart beredskab, til at borgere kan komme på Rigshospitalet. Så har vi de amerikanske efterretningstjenester. Trump har også besluttet, at de amerikanske efterretningstjenester skal identificere folk både i Grønland og Danmark, der støtter amerikanske mål i forhold til Grønland. Og den danske udenrigsminister har indkaldt ambassadøren til samtale. PET er som SEPO. De har vurderet, at der er skærpet spionagetrussel mod Danmark.
Så har vi her et forsøg på infiltration af flere eksempler på forsøg på infiltration. Uddeling af $100 sedler. Jo, hände det verkligen så? Det hände verkligen. Ved I, hvor gammel den yngste, der har modtaget en $100 seddel er? Noget bud? 11 år. Så helt ned til børn har man uddelt pengesedler på gaden i Grønland. USA's konsulat har kontaktet grønlandske partier, og der sker hemmelige påvirkningsforsøg i Grønland. Man har også den 27. august fundet det danske PET, at der er grønlandske, eller hvad hedder det, amerikanske spioner i Grønland. Og nu laves der en liste over grønlændere, som støtter løsrivelsesforsøg. Så man ved, at mindst 3 personer i Grønland har samlet informationer på personer, som ønsker løsrivelse. Og Danmarks udenrigsminister har 2 gange indkaldt både den amerikanske ambassadør, men også nu en topdiplomat til samtale, fordi man synes, det er en alvorlig situation. Så er der det med grønlænderne vil ikke være amerikanske. Der var et valg i Grønland den 11. marts i år. Og de 2 store partier, IA og Siumut, som egentlig havde kørt lidt med det med selvstændighed, de fik et super dårligt valg og mistede halvdelen af alle deres mandater. Partiet Demokraterne i Grønland, de fik et fantastisk valg og fordoblede deres stemmeandel og fik valgt Jens Frederik Nielsen som ny regeringsleder for Grønland. Og nu er Demokraterne altså det største parti i Grønland, og de er 100% imod, at USA skal overtage Grønland. De har en mere moderat indstilling til selvstændighed, og de ønsker, at man skal finde ud af de økonomiske spørgsmål, og i virkeligheden så tror jeg ikke, de ønsker det, man opfatter som selvstændighed ved at udråbe en selvstændig stat, men at de går langsomt frem og ser, hvilke områder kan Grønland bestemme over, hvilke områder er det fornuftigt, man samarbejder om. Mens Demokraterne har haft den lokale regeringsmagt, har de indgået en samarbejdsaftale om Rigshospitalet, så den danske stat betaler alle grønlændere, der kommer til Rigshospitalet. Før var der sådan en udligningsordning. Så betaler den danske stat også for en lufthavn ved Qaqortoormiit. Der er lavet en meningsmåling i Grønland den 28. januar i både Berlingske Tidende, eller det var Berlingske Tidende og Samitsiaq, der stod for den her meningsmåling. Og 6% af den grønlandske befolkning siger, at de kunne tænke sig at blive amerikanere og forlade rigsfællesskabet. Men 85% siger nej til at forlade rigsfællesskabet. Og det er jo et rimelig markant tal. Og Berlingske Tidende var ude og sige, at det her viser jo, at det Trump siger er en løgn. Jeg har også en video på det, det tror jeg ikke, vi når at se. Men det er jo et klart tal, 6% mod 85%. Så har jeg taget lidt baggrundsinformation med, fordi jeg tænker faktisk, at det er godt for jer også at kende lidt til Grønland som, hvad skal man sige, i forhold til geografi. Fordi mange tænker, og det ved jeg også nogle af jer, jeg hørte spørgsmålet i går, hvad nu hvis Grønland vil blive selvstændigt? Og det har de lov til. I selvstyreaftalen så står der også, at Grønland har ret til at holde en folkeafstemning om løsrivelse. Hvis de ønsker det, så kan de melde sig ud af det danske rige, melde sig ud af Danmark. Men man skal huske det, at Grønland er over 4 gange større end Sverige, og 5 gange større end Norge. Og der bor 57.000 indbyggere i Grønland. Det er ikke mange mennesker. Jeg plejer at sige det, at jeg tror faktisk, at Bornholm vil have nemmere ved at blive selvstændigt end Grønland. Og hvorfor er det sådan? Det er jo fordi Bornholm har veje rundt om. Bornholm har en produktion af fødevarer og mange andre ting. I Grønland så har man, jeg har faktisk taget 2 billeder med. Her var jeg første gang i Grønland som 18-årig, og det var sidste gang jeg var i Grønland, hvor jeg var oppe for at undervise politiet i Østgrønland om nukleart beredskab.
det der er sagen er, der var jeg både i en by, der hedder Tasiilaq, og en by, der hedder Ittoqqortoormiit. Der er enormt lange afstande mellem grønlandske byer. Så hvis man skal have en skadestue, man skal have en politistation, en skole, man skal have hjemmepleje, det koster penge, og det er dyrt. Så det er nok svært for Grønland at blive 100% selvstændige. Men det er muligt for dem at vælge, hvad de ønsker. Så har jeg også skrevet, at de har 2 medlemmer af Folketinget, og de er alle sammen danske statsborgere. Så Danmark har ikke sådan et forskelligt statsborgerskab. Alle har et dansk pas. De kan vælge det uden et EU-pas, så der bare står Grønland Danmark, eller de kan vælge EU-passet. Og så gælder også Danmarks grundlov i Grønland. Så det, som er sådan min konklusion, det er jo, at det her er jo også det værst tænkelige tidspunkt for Grønland at gå efter løsrivelse, mens Trump er præsident. Og det er også den holdning, som det grønlandske selvstyre har, altså i hvert fald dem, der sidder ved regeringsmagten i Grønland. Så det er jo en alvorlig situation, og vi har et spørgsmål. Ja. Du säger ingenting här om det danska så kallade blocktillskottet, det vill säga Danmarks bidrag räcker. Gjorde du det? Jo, det gör jag. Okej. Den danske stat giver... Jo, precis. Men det står inte hur stor del det är av den grönländska statsbudgeten. Nej, det har jag inte skrivit. Nej, och det är väl typ över 50%? Ja, det är cirka 50%. Så de penge, den danske stat giver til selvstyret, svarer til cirka 50% af selvstyrets penge. För att få en perspektiv, hur mycket ger Danmark Färöarna i blocktillskott? Det er jo omkring 1 milliard. I procent av det kan jeg ikke huske faktisk. Men det er cirka 1 milliard af Færøernes. Men Færøerne er geografisk langt mindre. Færøerne er cirka 1300 kvadratkilometer. Og altså kun 2,5 gange større end Bornholm. Og Færøerne hænger sammen med veje og tunneler og alt sammen. Det skal siges her, at den danske stat står jo også for en lang række andre opgaver i Grønland. Så da jeg var i Grønland, samarbejdede jeg med politiet deroppe. Politiet er ikke betalt af selvstyret. Politiet er betalt af den danske stat, som giver løn til politiet. Alle soldater, som er på Grønland, som er danske, får også løn fra den danske stat. Da jeg var udsendt til Grønland for Beredskabsstyrelsen, fik jeg løn fra den danske stat. Og sådan er det med Danmarks Meteorologiske Institut, Trafikstyrelsen. Lige nu her i dag, så er der i nyhederne også om fly til Grønland. Der er der informationer om, at Trafikstyrelsen går ind og blander sig, fordi den danske stat forholder sig til alt i luften, og Grønlands selvstyre bestemmer, hvad der sker på jorden. Så der er nogle ting, som er komplicerede og dyre, som den danske stat betaler for. Så når Trump snakker om at give 66.000 kroner, så skal man huske, at grønlænderne har gratis alt med sundhed er gratis i Grønland. Är det sjukvård? Sjukvård är helt gratis. Utbildning är helt gratis. Grönlänningar kan flytta till Köpenhamn, få all hjälp de vill. De kan komma på sjukhuset och få hjälp och så vidare. Ja. Det er bare for at klarificere omkring spørgsmålet med Færøerne. Jeg har lige slået det op. I 2024 modtog Færøerne 600 millioner danske kroner i bloktilskud. Ja. Og det udgør omkring 10% af det færøske budget. Jeg kan nævne en ting til med Færøerne, og det er, at Færøerne har selv nedtrappet. Færøerne har skudt ned på stødet fra den danske staten. Medvetet. Færøerne har ønsket at inte få så mycket pengar i stöd. Grönland har gjort lite det motsatta. Och det gjorde till och med den grönländska regeringen som var innan, att de kunde kontakta den danska regeringen och säga att vi har lite svårt inom psykiatri eller inom socialhjälp. Och det var konferens i Köpenhamn, hur kan man hjälpa folk med sociala problem på Grönland. Och då går ju den danska staten in. Jag har också suttit, när jag har varit anställd i danska civilförsvaret, och vi har pratat om att Färöarna är inte under ett nukleärt beredskap, utan de har tagit hem det området, så
kommer någonting med kärnvapen på Färöarna så är det Färöarna själv som ska ta hand om sig själv. Men när vi har suttit på möten så har vi ju nått fram till att om Färöarna är problem så kommer vi alltid att säga till Färöarna, ska vi inte komma upp och hjälpa er? Och ibland säger de också, jo, kom upp och prata med oss. Så att även om Färöarna, man skulle aldrig låta lite över 50 000 danska invånare gå under. Alltså det skulle den danska staten aldrig göra. Så Färöarna har det skyddet hela tiden. Men Färöarna vill själv bestämma några frågor och det vill Grönland också. Men Grönland har valt frivilligt att inte bestämma så mycket som Färöarna. Och egentligen kan Färöarna få ännu fler pengar för varje gång de tar ett område hem till Färöarna så kan de få fler pengar. För så är lagen om hjemmestyre eller självstyre, den bygger på att den danska staten har uppgifter för varje landsdel. Och när Färöarna säger att vi vill bestämma över nukleärt område så följer det lite pengar med. Och så kan Färöarna säga nej, vi kan klara det själv. Intressant. Ja, kan du. Så från den större... Jag vet, snackar du stadigt? Nej. Okej, så omkring spørgsmålet med den amerikanske efterretningstjänster och spionage på Grönland och så vidare. Jag kom lite in på det igår, men jag tror också det är viktigt när man talar om Grönland och Amerika, så ska man ju förstå att det med amerikanska intressen på Grönland, det är ju inte något där uppstått i ett vakuum med Donald Trump. USA har haft intressen på Grönland helt tillbaka till 1800-talet. Jag tror att det var president Andrew Jackson, han hade en plan om att invadera och annektera både Grönland och Island där han var president i 1830-talet. Och jag finner det mycket intressant att när du kikar på den grönländska separatistbevägelsen, den grönländska avhängighetsbevägelsen, många av ledarna i den har direkta förbindelser till det amerikanska kultursfären, till den amerikanska State Department, där Aki-Matilda Høegh-Dam, som är en grönländsk politiker som sitter i det danska folketinget, hon har varit till ledarskapskursus i USA och det var hon i, jag tror, 2019 eller 2018 däromkring. Och jag finner det mycket intressant att, som sagt, att den grönländska avhängighetsbevägelsen, den är mycket orienterad mot Nordamerika, den är mycket orienterad emot inuitbevägelsen i Kanada. Den insisterar på att tala engelsk med hinanden istället för dansk, så många unga grönländare, de försager det danska, de vill slett inte tala det, de ser det som kolonisatorspråk, och så vill hela tala engelsk, för som vi vet, engländare har inte koloniserat Nordland hela världen, och USA är inte ett imperium överhuvud. Och så jag tror att vi ska försöka oss bevissta på, och det är lite mitt spörsmål om vi ska börja se på vad har de amerikanska intressen varit i Grönland för, och hur många av de här bevägelser i Grönland är inte legitima och kommer från folket, eller kommer de från State Department, CIA, Washington och så vidare och så vidare. Det du siger er utrolig vigtigt, og det var det jeg også sagde. USA havde faktisk ambitioner om Grønland, og havde også sendt ekspeditioner til Nordgrønland, fordi man skulle egentlig have, ja, der er et lille kort her med Grønland, ikke? Men i virkeligheden så er det jo Vestgrønland, vikingerne kommer til. Og i 1800-tallet så får Danmark placeret byer også på østkysten. Norge ville jo gerne have Østgrønland, men der var en sag i Folkeforbundet. Men Nordgrønland heroppe havde man faktisk ikke kendskab til på samme måde før i starten af 1900-tallet. Så når vi taler om Grønland, så er det så kæmpe stort. Så det er ikke som Bornholm, at man faktisk ved alt om øen, før vi kommer ind i 1900-tallet. Og der sender USA så ekspeditioner op til Nordgrønland. Men som sagt, Knud Rasmussen, han er så med, laver en stemning også i København, at hele Grønland skal være dansk. Og så lykkes det at få det med på det. Men jeg synes faktisk, du har også en vigtig pointe i forhold til det med infiltrationen, fordi når vi snakker om den, så havde vi jo både Donald Trump Jr., sønnen til Donald Trump, som rejser op i Grønland.
Og det man faktisk gør deroppe, det er, at man inviterer folk til en middag og giver folk kasketter på, hvor der står MAGA, og så kommer J.D. Vance op til Grønland, og J.D. Vance, USA's vicepræsident, han vil faktisk enormt gerne rejse til både Nuuk og Sisimiut, som er de 2 største byer i Grønland. På dansk hedder de Godthåb og Holsteinsborg. Men der er faktisk ingen i Grønland, som rigtig har lyst, og det tør heller ikke nogen af de folk, som du nævner. De tør ikke engang at møde J.D. Vance, fordi de kan godt forstå stemningen i Grønland er altså selv en sygdame eller et lille turistkontor siger faktisk nej til at møde J.D. Vance. Så det ender med, at han rejser til Pituffik-basen i Grønland, og der vil jeg sige også en ting. Han står og holder en tale for de ansatte i Pituffik-basen. Der arbejder 180 mennesker i Pituffik-basen, som er amerikanske statsborgere. Men der er cirka 400, som er danske statsborgere. Så når han står og holder en tale om, at danskerne er nogle frygtelige nogen, for det er nogenlunde det, han siger. Han fortæller også, at danskerne er racister og sådan nogle ting. Selvfølgelig er der nogle danske racister. Der er ingen lande, der er perfekte. Og der er også ting, Danmark har gjort i forhold til Grønland historisk, som ikke er i orden, på samme måde som Norge i forhold til samerne, eller Sverige i forhold til samerne, eller Sverige i forhold til skåningene. Så er der ting, der er sket historisk. Men J.D. Vance, han ender med også at give sparken, altså fyre den chefen for basen i Pituffik, efter han har været deroppe. Hun er en kvinde, og han kan heller ikke lide, at det kan Trump heller ikke lide, at der er kvinder, der er i toppen af det amerikanske militær. Men hun har også gjort den syndige ting, at hun har prøvet at glatte ud, for hun ved jo godt, at der arbejder 400 danske statsborgere og kun 180 amerikanske. Så hun prøver sådan, efter han har været deroppe, og fortælle, at vi er jo venner. Og da hun gør det, så får hun sparken. Så det er jo en underlig situation, at vi har en allieret stat, som har en aggressiv holdning mod kongeriget Danmark. Og Danmark laver så en militærøvelse i Grønland, det fortalte jeg i går, tror jeg, hvor Sverige og Norge og Frankrig og Storbritannien deltager, men ikke USA. Og det er jo helt, faktisk, altså det burde være overskrifter, fordi når Danmark har en samarbejdsaftale med USA militært om Grønland, men ikke samarbejder med USA om Grønland, når der er en militærøvelse, så er det jo en alvorlig situation. Ja. Jeg har en sidste kommentar om det her, så skal jeg nok lämna min plads til andre og skal tale. Men vi har et ordsprog i Danmark, der hedder, for børn og fulde folk skal man høre sandheden. Og som du selv siger, at Donald Trump, han er et lille barn. Og min personlige teori om hele situationen på Grønland er, at Donald Trump har sagt højt og eksplicit, hvad har været amerikansk politik de sidste par årtier i hvert fald. Fordi konsulatet i Grønland, det blev åbnet under Joe Biden. Det konsulat, som alle de spionvirksomheder foregår ud for. Og min tanke er, at den amerikanske plan for Grønland har altid været at støtte selvstændighedsbevægelsen, så man kunne opbygge Grønland som en vasalstat, ligesom du ser de ønationerne i Stillehavet. Fordi i Stillehavet eksisterer jo de her ting som Marshalløerne, Mikronesien, alle disse stater, som på papiret er selvstændige stater, men hvor USA driver deres militær, driver deres regering, driver alle deres ting, så de på alle måder inofficielt er amerikanske kolonier. Og jeg tror personligt, at planen, og du kan også se det i, for jeg tror 5 år siden kom der sådan et grønlandsk forslag til en grundlov eller en forfatning, som specifikt nævnte Free Association Agreement som del af dens udkast. Og det er præcis det sprog, som de her østater bruger. Så i mine tanker, så tror jeg, at der eksisterer en kampagne på Grønland i lang tid fra USA til at bygge tanken om Grønland som en Free Association State op med USA. Jeg ved godt, det kan måske være lidt pseudokonspiratorisk, men jeg tror, når du kigger på den amerikanske ageren på Grønland i de mange sidste årtier, så tror jeg, det er der pilen peger på. Og jeg tror, at Donald Trump har faktisk gjort Norden en tjeneste ved at være så dum og eksplicit, fordi han har ligesom
afslører hele det amerikanske spil, som de har brugt årtier på, ligesom at sætte brækkerne op til. Så Ja, vi har Bra indlæg. Ja, og vi holder på. Jeg vil bare svare, jeg er enig i, at det er free association, som man tænker på. Og jeg vil også nævne, at i den danske avis Politikken havde de en hel side om, hvad der skete med Palau. Efter at Palau var sådan et område, et land, som USA skulle administrere efter 2. verdenskrig. Og de ønskede faktisk en atomvåbenfri zone, Palau, efter, og du kender sikkert historien, Taja. Og Palaus præsident, han var eksplicit og sagde, nej, jeg vil ikke have atomvåben, og det var stemningen for. Det var et land stort set uden kriminalitet. Kan I gætte, hvad der skete med ham? Han døde. Han blev skudt. Så et land, der stort set ikke har våben, så dør der bliver han skudt. Og så bagefter kom der et stort pres på, og det havde Politikken en hel side om, at det er et land med ca. 30.000 indbyggere, tror jeg. Og Grønland har så 57.000 indbyggere. Så det er farligt for så små lande. Danmark er også et lille land. Vi har 6 millioner, men vi har en efterretningstjeneste, og vores regering har også besluttet, at PET kommer til at være langt mere til stede i Grønland. Så den danske regering, i vores parti er vi lidt kritiske til nogle af tingene, vores regering gør. Men vi synes, det er godt, at man faktisk jo har mere PET i Grønland. Man har også en indsatsstyrke, som har øvet nu i Grønland. Man har haft en øvelse med Sverige, Norge, Frankrig og Tyskland. Det er også fornuftigt. Men vi kunne jo tænke os, at faktisk man også havde en fælles nordisk base, som jeg nævnte i går, i Grønnedal. Men det er alvorlige ting. Vi har spørgsmål. Jeg tenkte å spørre om hvordan altså, USA har jo forlatt militæret lenge tydeligvis overfor, og før var det jo om mulig med våpen. For det ville vel ikke hvordan, da ville jo hele NATO på en måte smuldret opp, antagelig. Men det du sa om basen i Island, den er jo lagt ned. Ja. Amerikanske basen i Island. Men jeg lurer på, altså to ting. For det første, hvordan forholder det seg til FN? Og den folkeavstemningen, var den før eller etter at Trump hadde kommet med alle disse vakre løftene? Var det før eller etter? Ja. Kan du upprepa frågan? Ja, jag upprepar. Ska jag säga det på svenska till er? Kan du göra? Ja. Så det första är frågan, hur är det i förhållande till FN? FN har rätten till självbestämmande. Och för det första är Danmark en suverän stat. Och Danmark inkluderar Grönland. Så när Danmark är med i FN så är det inklusive Grönland. Och det betyder att inget annat land kan bara ta ett område som tillhör Danmark. Danmark har då i Folketinget vedtaget eller beslutat om en självstyrelag för Grönland. Så det danska Folketinget har bestämt att Grönland har rätt att hålla en folkomröstning om de vill vara självständiga. Och det bestämmer de själv, men det är ett beslut från en dansk lag som har gjort det. När det gäller din andra fråga... Jo, alltså, vad kom först? Ja, det begynner med att det är i januari så har ju Mette Frederiksen ett samtal med Donald Trump. Och hon blev helt chockad efter det samtalet. Och alla vet att det har varit ett katastrofalt samtal. Men Grönland har ett lokalval, alltså ett val till deras självstyre i mars. Så det är ingen folkomröstning, det är ett lokalval där demokraterna vinner och de fördubblar sitt mandat. Och demokraterna har varit väldigt tydliga att man vill inte att USA ska ha Grönland. Det har man avvisat. Och, men innan det valet så använder, som Carl Johan säger, så kontaktar USAs konsulat alla partier i Grönland för att komma i dialog med dem om att ta dem. Men när kom den tillbudet från Trump om om dessa $10 000? Det kommer först senare. Jag har det här. Det är, jag tror det är i, nu ska vi se. Det har du här. Det är i april. Så han kommer med det efter selvfølgelig det grønlandske valg. Men
det som man kan sige af sagen er, at man har i USA har man lavet en plan for overtagelse af Grønland. Man har lavet en plan for efterretningstjenesten i USA, og det er alle amerikanske efterretningstjenester skal i dag spionere på danske statsborgere, altså både Grønland og andre danske statsborgere, som vil, at Grønland skal være amerikansk, for at finde ud af, hvem de kan få over på deres side, så de faktisk kan infiltrere inden for kongeriget Danmark. Og da den danske regering finder ud af, at USA har instrueret de amerikanske efterretningstjenester om det her, og så ender det faktisk med, at man indkalder ambassadøren til samtale. Men her i august, for en måned siden, så opdager så PET, danske SEPO, opdager, at der er mindst tre amerikanere i Grønland, som er i gang med infiltration. Og der indkalder man så Charles d'Affæren, fordi der ikke lige endnu er en ambassadør til samtale. Og den danske regering er stadigvæk i chok over, hvordan man har fortsat fra januar til her nu med at gøre konkrete tiltag. Og der er 8 kilder. Danmarks Radio, Danmarks TV har 8 kilder. Også amerikanere, som giver informationer til Danmark. Der er også rejst en efterretningsmand fra USA til Danmark og har fortalt, hvordan han regner med, at USA vil prøve militært at overtage Grønland. Og han siger, at der er 5% sandsynlighed for, at det sker militært. Men så vi skal huske, det er 95% sandsynlighed for, at det aldrig sker militært. Men han siger så, at de 5% under Trump skal man opfatte som foruroligende. Så der er folk i USA jo, som også støtter Danmark, ligesom chefen for Pituffik-basen. Hun var ikke glad for J.D. Vance, og han var ikke glad for hende. Så der findes folk i USA, som også giver den danske regering information. Ja? Ja, og så bagefter. Ja. Det var et spørgsmål. Jeg var i Grønland for ca. 15 år siden. Og da fik jeg ganske stærkt indtryk av at USA var veldig lite populær på grund af at de ryddet så dårligt op på militærbaserne sine. Så folk var sinna for at der var så store miljøforurensninger på Grønland. Men de var ikke så veldig glade i danskene heller, for de snakket jo om hvor dere behandlet jo mye grønlændere som vi i Norge behandlet samene. Og akkurat for bare noen måneder siden var det en forside i Aftenposten, hvor en ældre dame fortalte at hun var blitt tvangsinnsatt spiral, altså en ældre dame, når hun var 15 år, at hun havde følt det som en voldtægt. Så vi har mye at gøre godt igjen. Det har vi. Og det er vigtigt at vide, at vi ikke har gjort alt godt. Nej. Og nogle gange så har man gjort ting, som har været gjort vondt, så i den gode sags tjeneste, hvor man har troet, at det skal jeg have med også, efter 2. verdenskrig, så Danmark har i lang tid egentlig holdt Grønland lidt som et museum. Så frem til 2. verdenskrig, så kan man sige, at det danske forsvar var der med nogle skibe, og man sendte fornødenheder op til Grønland. Man har aldrig begået folkedrab på Grønlænder, og man har aldrig lavet tortur eller tvunget grønlændere til militærtjeneste. Altså man har ikke lavet den type af overgreb, som man ser i USA eller Sydamerika, altså i Argentina, hvor man dræbte oprindelige folk. Det har man aldrig gjort. Men man havde en lang periode, mange hundrede år, hvor man ikke har rigtig udviklet Grønland. Og det har jo været noget, nogle grønlændere sikkert har været glade for. Men mange grønlændere ville have en moderne liv. Og resten af verden kiggede på Danmark i 1945 og sagde, I er nødt til at tage jer sammen, og så skal det også udvikles. Den udvikling, som kommer fra 45, den er både på godt og ondt. Fordi mange mennesker boede ude i bygder og havde et liv, som de havde haft i 1000 år. Og så helt pludselig i 1945, så kommer man og siger, nu skal vi have en grønlandsk elite,
som skal på universitet, så nu tager vi dit barn, og vi tager dit barn, og vi tager dit barn, og sender til universitet, til skoler, og nu skal de sidde på en bænk og lære sig. De børn, man tager, det er også et overgreb, fordi man spørger ikke altid. Der er nogen, der bliver spurgt, og der er nogen, der ikke bliver spurgt. Men mange af de børn, som man ville lave til en grønlandsk elite, de endte med at blive det modsatte. Der sker sådan nogle ting efter en verdenskrig, som man har begyndt at tænke over, hvordan kunne man gøre sådan. Men ja, vi havde derovre. Det kan godt være, at det er lidt udenfor. Men, højere. Det kan godt være, at det er lidt uden for emnet her, men måske, at mens hele det stod på her for, så vidt jeg husker, 9 måneders tid siden, halvt års tid siden, så godkendte det danske Folketing, at der skulle være 3 baser i Jylland for USA's militær. Så, og de kunne ikke engang, jeg ved ikke, om det er rigtigt, hvad jeg siger, udelukke, at der også måske kunne være atomvåben der. Ja, de havde i hvert fald ikke lovet det. Jeg skal sige det igen. Elisabeth säger, det är lite det som Tarja har varit inne på, att under den här utvecklingen, och det är en sak som vi i vårt parti har också protesterat mot, så vill den danska regeringen ha 3 militära baser för USA i Jylland. Så utöver Pituffik-basen så vill man ha 3 militära baser. Och Elisabeth säger att vi vet inte om det är atomvapen på de här baserna. Det sa du också, Tarja. Och vi har ju, som du också sa, erfarenhet. I 1968 så störtade ett amerikanskt flyg med atomvapen på Grönland. Och den bomben som var, man hittade några av bomberna, men det är en bomb man aldrig har hittat som ligger där uppe. Och där är 1000 danska medborgare som städar upp. Och de flesta av dem dör av cancer. 1968. Men officiellt hade Danmark den åsikten att man inte skulle tillåta atomvapen. Men det verkar som danska regeringen bakom kulisserna har haft en dialog med USA om att tillåta. Och det är tycker jag, ett väldigt odemokratiskt problem som vi har i Danmark. Vi är emot atomvapen som stat. USA har inte rätt att ha atomvapen någonstans i det danska kungariket. Varken Bornholm eller Grönland eller Färöarna eller Köpenhamn. Elisabeth. De der 3 baser blev godkendt, mens det med Grønland var helt op at køre. Ja. Så man var så forsigtig, som man ville føje USA's ønske der. Ja. Och Elisabeth säger det att det här med de 3 baserna, det blev godkänt när allt det här står på. Alltså, och det står ju fortfarande på. Men man var så rädda för att få ett problem med USA. Och det är ju den danska regeringens politik, har jag tänkt över, gå på en sån balansgång att man är väldigt rädda för att säga något mot Trump som gör att han blir så arg så han invaderar Danmark och Grönland. Och å andra sidan så gör man saker som ska motverka att USA kan få Grönland. Så att man bjöd också in Macron till att komma till Grönland. Och där är faktiskt ett annat problem med atomvapen, för Macron vill faktiskt gärna att Danmark ska ha franska atomvapen. Så här är, och den danska statsministern har sagt att hon inte utesluter att Danmark får atomvapen, och det är en hel förändring i vår, vad ska man säga, politiska uppfattning. Nordisk uppfattning, men jag har också hört i Finland att det finns politiker som pratar om atomvapen. Ja, jag tror det är kanske därför som det är intressant att ha så den här folkopinionen mot det, för att nu är det kommer hela tiden fler och fler stämmor som vill ha atomvapen i Norden, så det vill vara viktigt att det kom liksom motartiklar, det kom liksom motstämmor som sa att det inte är nödvändigt, speciellt bland politiker, men också från den här basen att de är liksom... Så det är en ny sak som har hänt. Ja, varsågod. Jag bara är lite rädd för att svärt många också i Norden tänker att när Trumps tid är över så är Amerika tillbaka till det sedvanliga
Men det sedvanlige jo på sett og vis det som Trump står for. Hvis vi trekker for eksempel inn den gamle Hauk Kissinger. Han ble 100 år, måtte det være han forunt. Og så sier han at Amerika har ingen venner. Vi har kun interesser. Og Trump en som setter dette ut i livet og viser det i full åpenhet. Men Amerika har jo vært en slik nasjon i uminnelige tider. Men det går på en måte folk forbi hva slags nasjon Amerika er. Dette en del av den opinion vi skal reise, og som munner ut etter at jeg har hørt disse foredragene i går og i dag av dere, som jeg har satt veldig stor pris på. Men man må ikke innbille seg at Amerika noe annet enn det Trump setter ut i livet. Han en åpenbarer av Amerikas politikk. Det det han Jeg delvist enig. Jeg delvist enig. Der også en anden opinion i USA, som Bernie Sanders og folk, som går den anden vej, og det skal man også huske, men jeg enig. Når jeg peger på Palau eller på andre ting, så det jo vigtigt, at man ikke naiv, men samtidig det også vigtigt, at man har venner i USA, som man kan samarbejde med. Og Bernie Sanders en af de folk, som jeg synes fantastisk, og jeg var i USA faktisk i januar, hvor jeg mødtes med folk, som helt på Danmarks side. Så det ikke sådan, at alle amerikanere, når der kommer en amerikansk efterretningsmand, der har været officer i 25 år for USA's efterretningstjeneste til København og til Grønland for at hjælpe os, så det jo ikke fordi vi ikke har venner i USA. Så opinioner kan også ændre sig, og det var jo det samme med Vietnamkrigen. Da man så det billede af den lille pige, som var brændt af napalm, så gjorde det så store indtryk på den amerikanske opinion, at de var nødt til at stoppe den krig. Og faktisk var det samme i Storbritannien, da Indien ville løsrive sig. Der var en britisk kaptajn, som åbnede ild på fredelige demonstranter i Indien. Og den britiske opinion kunne ikke acceptere, at Storbritannien skulle lave et massemord i Indien. Så nogle gange kan noget være med til, og jeg tror, hvis USA angreb Danmark militært, så ville mange i USA vende sig imod det. Men du har ret i, at USA har gjort ting. Jeg har også været i Sydamerika, hvor jeg havde en kæreste engang fra Argentina, og stod og så på en væg med alle dem fra et universitet, der var slået ihjel under diktaturregimet. Og der samarbejdede USA med diktaturregimet i Argentina. Og det jo et kæmpe problem, og det faktisk også en af grundene til, at jeg imod EU. Det at jeg kan se, at Frankrig gør ting i Afrika og andre steder, som ikke godt. Og det derfor, vi skal have mere Norden, fordi Norden kunne være et Canada i Europa, som Jørgen Benson sagde. Norden kan stå for de værdier, men vi skal selvfølgelig være venner med både USA og Frankrig og andre lande, og vi skal prøve at præge dem i en dialog. Men jeg enig, der en opinion, som støtter det Trump, og hvis Trump dør en dag, han 79, når han dør en dag, så der stadigvæk J.D. Vance, og der andre folk, som har de holdninger. Ja. Jeg kan heller ikke unnlate å peke på at Amerika har i Danmark hatt sin aller beste venn. Husker hvordan vi kjempet i Norge for å holde Norge fri fra Irak, og ikke sende soldater dit. Danmark gjorde det, og var jo så til de grader hånd i hånd med USA, ikke bare i den aksjonen, men i svært mange. Og så får man den behandlingen. Det en åpenbaring, rett og slett, av politikken derfra. Men du har ret. Danmark har gitt langt bedre enn... Vi har en professor, Johan Galtung, i Norge, som sier akkurat det, og Gerd sier, han sa det i alle år, at USA hadde 3 trofaste venner. Den mest trofaste var Storbritannia, og den nummer 2 Danmark, og nummer 3 Norge. Men jeg synes jo Danmark har gjort en god del feil på Grønland. Og jeg syntes veldig synd på Grønland. Det var jo veldig stor alkoholisme. Og det var, jeg synes mange virket som de hadde vanskelig.
og så var det muligt at sælge sælskinn, fordi at naturen havde forbudt fanging af sæl, og da tog de sælen og spiste all tosken, så vi fik ikke tosk. Så alt har sådan. Ja, man blander også ting sammen, og det er også vigtigt at vide, at Grønland har hjemtog hele socialområdet. Men jeg er enig, jeg kan lave en lang liste over fejl, den danske stat har gjort. Ja, blandt andet det også at flytte Thule-befolkningen fra, hvor de boede. Jeg kan lave en lang liste, men jeg kan også lave en lang liste, hvor Danmark har gjort det bedre end USA, eller bedre end Argentina. Og det tror jeg mange grønlændere i dag, fordi nu er det blevet så tilspidset. Så når du møder en grønlænder i dag, så er de mere oplyst og tænker over, jamen i Danmark så har vi fået de her rettigheder. Og de ved godt, at i Alaska, eller i US Virgin Islands, eller Puerto Rico, så har man nogle andre vilkår. Så jeg tror mange grønlændere ved i dag, og en af dem, som står med en kasket på hovedet, da Trump Jr. er i Grønland, han har bagefter sagt undskyld, og han har været ude og sagt, at han er så glad for kongen, og han vil, at nu skal vi være sammen med rigsfællesskabet. Ikke? Så der har faktisk været en, man kan sige, Trump har faktisk løftet oplysningsniveauet. Fordi du har ret i, at det er en fejl, og frygteligt det med spiralerne, det var frygteligt nogle af de ting. Alkoholismen er frygteligt. Men hvis Grønland har hjemtaget hele socialområdet, så kan ikke København diktere, hvordan det skal være på socialområdet. Altså, det er en balancegang. Så Danmark bliver kritiseret, hvis Danmark ikke bestemmer, og Danmark bliver kritiseret, når grønlænderne bestemmer. Og det er faktisk en udfordring i alt det her, at vil Grønland bestemme over socialområdet, så bestemmer de, hvordan reglerne er med alkohol og lignende. Vil de have, at København skal bestemme, så bestemmer København. Men jeg er enig, der er en lang liste af problemer, men de problemer er ikke mindre i USA. Nej. Jag vill bara synes att vi gör det samma på ny. Jag vill påminna om att det Lave pratar om, det är Trumps försök att ta över Grönland. Det är klart vi kan diskutera andra aspekter av grönländsk historia, men jag tycker inte det är det som ditt föredrag handlar om, utan det är just det här. Trump har en plan för att ta över Grönland. Du har gett väldigt bra historisk bakgrund till att det har funnits USA-planer tidigare, men nu är det ett skarpt läge. Nu är det ett skarpt läge med hot om vapenmakt mot en vapenbroder. Och där ser jag stor skillnad på tidigare amerikanska försök, historiskt går tillbaka kanske till 1800-talet redan, och det som nu är i görningen. Og det tycker jeg, vi skal holde os til det. Ja, og der er en kæmpe forskel også, når man hemmeligt spørger Danmark, vil I sælge Grønland? Så sidder man stille og roligt og siger, er det besværligt for jer her i Grønland? Eller man siger, vi tager Grønland, og måske invaderer vi jer, hvis I ikke giver det. Det er en kæmpe forskel. Men er der et sidste spørgsmål? Ellers så siger vi tusind tak. Det er vi så selv.